Nå, det kunne jeg egentlig meget godt lide, det interview. Det var hyggeligt at møde en ung kvinde. Nu skal vi lige det modsatte. Vi skal passe på, hvad vi møder unge kvinder, for vi skal have fat i en mand, som igennem de sidste 6-7 år jo har haft en stor glæde at have mig som yndlingsoffer, da han arbejdede på Se og Hør. Jeg har tænkt på ham tit i de år, navnet der stod og kløede brænde med en stor økse. Nogle gange har han haft historier om mig, som jeg ikke kunne genkende. Nogle gange var det simpelthen pigen på billedet, jeg ikke genkendte. Men jeg synes, det er blevet lidt tid til en mand og mand, en snak to voksne mænd imellem. Så skal vi ikke for en gang skyld sige velkommen til Henrik Qvortrup.